Hej! Se, jeg kom lige på noget her. En af de måder, vi udvikler Dineo videre på, det er blandt andet, altså problemet er, vi bliver overvældet af feature request, for at sige det mildt. Hver dag får vi 50-70 mails, plus måske 20 beskeder på Facebook og Twitter, hvoraf måske 25% af dem er feature request. Altså, hvorfor kan Dineo ikke lave abonnementsordning? Hvorfor er der ikke et API til webshop? Hvorfor kan Dineo ikke svejse under vandet, og hvad ved jeg? Altså, alle mulige forskellige ting og sager. Og i det inferno, kan man sige, af ting, så er det meget let som produktansvarlig at lade sig overbevise. Fordi hvis der kan godt komme 2-3 på en dag af folk, der gerne vil et eller andet, gerne vil det samme. Og så kan man godt blive fornødt til at tro, at så vil alle brugere egentlig gerne have det samme. Og bevares, jeg godt klar, når en bruger beder om noget, så er der sikkert 20 brugere. Så er der 3 på en dag, jamen, så er det sikkert 60. Men vi har 33.000 af dem, og derfor kan man ikke bare gøre sådan. Så den måde, vi gør det på i Dineo, det er, at vi har lavet en simpel syretest, som vi kalder den på, om det er noget, vi skal gå ind og kigge på. Og den hænger. Jeg har faktisk også hernede under, over på torborg.tv, der er hængen hernede under syretesten, hvor du kan se, jeg laver også lidt linket over til min side, hvis du sidder og kigger på det på YouTube, hvor du kan se de 6 punkter, der er. Nu kan jeg sikkert ikke huske dem alle sammen. Men den ene af dem, det er, at den nye feature, vi snakker om, folk beder om, at den rammer den vores målgruppe. Og det vil sige, at det er en lille iværksættervirksomhed med under 5 medarbejdere, eller er det en virksomhed, der primært lever af at sælge timer. Det er sådan vores hovedmålgruppe. Og det er ikke fordi, hver en lille ting behøver præcis at være til det, men langt det meste skal. Og samtidig kan man sige, at det feature request, er det noget, som gavner en stor bred del af dem. Altså det er ikke noget, som 10 af dem for eksempel synes er fedt, men ud af 33.000 er det måske de 15.000 af dem, der får gavn af det. Så begynder det at blive interessant. Så er der et punkt, som er noget, der gør Dineo lettere at bruge. Den er vigtig. Bevares. En feature request som abonnementstyring gør måske ikke Dineo lettere at bruge, men kan måske godt bestå alligevel, fordi den består på en hel del af de andre parametre. Men stadigvæk en ting, der skal diskuteres, hvis det ikke gør Dineo lettere at bruge. Så er der en ting, som tjener vi penge på den. Det er egentlig meget simpelt, og det er ud fra et bredt perspektiv. Det er ikke sådan ment, at den aktuelle feature request, det kan sagtens være en ting, der for eksempel både er i den gratis version og i den betalte version af Dineo, men som vi vurderer vil tiltrække flere brugere. Tiltrækker den flere brugere, så er der også flere brugere, der opgraderer, og ergo så er det noget, der tjener os penge. Så det behøver ikke være en pro feature, det kan også være en feature, der faktisk kun er i den betalte version for den sags skyld. Men så vil skabe mere trafik ind på Dineo, og ud af den trafik, det er jo et big number game, jamen så er der flere, som vil gå ind og købe Dineo på sigt. Nu kan jeg ikke lige huske de 2 andre, det er sådan set også ligegyldigt. Hvis du kigger ned under det, som jeg fortalte før, så kan du se, at de her, den hænger altså på ruden, og det gør altså, at når de kommer i supporten og siger, alle brugerne vil have, eller hvis der er en, der får en idé til noget osv., så kan vi teamet her gå simpelthen hen til vinduet, der hænger den her fine syretest, og så kan vi køre igennem og se, er det noget, som er rettet mod vores målgruppe? Er det noget, som de fleste af dem synes at bruge? Er det noget, der gør Dineo lettere at bruge? I hvert fald ikke vanskeligere. Er det noget, vi kan tjene penge på? Og så videre og så videre. Og kan vi svare ja til det meste af det, så er det en interessant feature, og så er det noget, vi gerne vil snakke videre om, og noget, der i givet fald kommer ind i vores produktstrategi eller vores pipeline, og som skal prioriteres ud fra nogle andre principper om hvornår og hvordan og hvorledes. Ikke? Så det gør det lettere at være produktchef, det gør det lettere at træffe en fornuftig beslutning. Så prøv at lave sådan en til din egen virksomhed, det vil gøre mange ting meget simplere. Ha' det godt, hej du!